Okay. Ja, i dag er det så Adolf og... Er det her, der bliver lavet film? Ja, det er det. Norges handicappede. Okay, vi skal ikke bruge handicappede hvide mennesker til noget i den nye samfund. Adolf. Og i dag skal vi så vide, hvordan man kan bøje enerne i cykel, så den ligner hækkors. Men først skal vi i gang med vores quizprogram. Og en lille hvide Yrsa kører jeg her. Konere sidder på en bar. Nej, den tror jeg, vi skal. Det er sgu kommer. Ja. Her kommer den. Ja, en sort mand står på sit busstopsted. En hvid mand kommer gående forbi. Peger på en lort. Din søn er sgu smeltet. Jeg er slet ikke for luft. Det var det samme, som jøden sagde i går. Jeg ved ikke, hvad så. Nå, sand! Jeg får hun ræve i den plads. Fad ned! Chokolade! Hvad du